Mindst 14 nordjyder er i de seneste 5 år blevet dræbt af en psykisk syg gerningsmand. Det viser en opgørelse, som TV2 Nord har lavet. Fælles for flere af sagerne er, at de pårørende føler sig svigtet af psykiatrien. De mener, at de psykisk syge har flere rettigheder end de efterladte. En familiefar i Bindslev lever hver dag i frygt for at møde sin ekskæreste, der for snart 2,5 år siden slog deres fælles 9-årige datter ihjel. Allerede efter kun godt et års behandling på psykiatrisk sygehus i Aalborg, er hun bevilget uledsaget udgang og kan bevæge sig frit omkring i Nordjylland. I de kommende dage sætter vi fokus på de mange drab begået af psykisk syge. Vi begynder i Bindslev, hvor Morten Larsens ser tilbage på den aften, der ændrede hans liv for altid. Det er mit sted, hvor jeg kan gå hen og mindes. Morten Larsen fortæller for første gang om den skæbnesvangre aften den 15. juli 2016, hvor hans tilværelse blev flået i tu på et øjeblik. Klokken var godt 21, og han var netop gået ud for at lufte sine hunde. Så nåede jeg 300-400 meter væk, og så ringte min telefon. Mortens ekskæreste fortæller helt kort, at hun har slået deres 9-årige datter ihjel. Jeg tror, jeg tænkte det, jeg sagde. Jeg sagde, at det er løgn. Så siger hun nej. Og så smed jeg hundesnorene, og så løb jeg. Men Morten kunne umuligt have løbet hurtigt nok. Hans datter Belle havde fået halsen skåret over. Ekskæresten havde derefter forsøgt at skære sine egne håndled over. Det er på en måde som at være med i en film, som om at jeg var der egentlig ikke rigtig selv, men jeg var der. Morten sidder hos sin døde datter, da han ringer til alarmcentralen. Da det går op for ham, at hans knap 3-årige søn er alene på sit værelse, med en sindssyg og knivbevæbnet mor i huset. Datteren kan han intet gøre for, så han vælger i stedet at beskytte sin søn. De ville have, at jeg skulle det ene og det andet og alt muligt. Hun er død. Og så besluttede jeg mig at gå ind til Marco og tage ham op og forsøge at skærme ham, så han ikke kunne se min eks, som kom op ad trappen med blod over det hele. Var du bange for, at hun også skulle gøre ham fortræd? Ja. Det meningsløse drab sendte chokbølger gennem den lille by Bindslev, der arrangerede fakkeloptog for at støtte familien. For Morten har det siden været en lang kamp for at få bearbejdet den aften. Der må være enhver forældres værste mareridt. Jeg har været meget, meget dybt ned. Så dybt, at jeg ikke har følt, at jeg kunne komme op igen. Og hvis jeg havde været alene og ikke haft min familie og min kæreste, så havde jeg nok ikke kommet op igen. Morten Larsen og hans familie bearbejder sorgen over at have mistet deres datter Belle, men frygten for at møde kvinden, der dræbte deres pige, kan de ikke slippe af med. Godt et halvt år efter, at hun var blevet dømt til anbringelse på psykiatrisk sygehus, kunne hun gå frit rundt på udgang i Nordjylland, og det krænker de efterladtes retsfølelse. Når Lone Larsen skal besøge sit ældste barnebarn, er det her på Bindslev Kirkegård. Hun sørger endnu, både som mor og bedstemor. Jeg er da forfærdelig ked af det. Både på hans vej, men også der på min egen vej, at jeg skal besøge Belle. Jeg synes, det er forfærdeligt, at hun blev kun 9 år. Men ikke engang her på kirkegården kan familien være sikker på at være i fred. Det vender vi tilbage til. I mere end et år har Belles mor været på uledsaget udgang fra psykiatrisk sygehus i Aalborg, og Morten Larsen gik nærmest i panik, da han første gang fik beskeden. Den dag, hvor jeg fik det ene brev om, at hun havde uledsaget udgang, der hentede jeg Marco i børnehave. Fordi jeg var bange for, at hun måske stod dernede. Siden den første udgang har Mortens ekskæreste været på udgang jævnligt, ofte flere gange om ugen. Det forstår familien Larsen intet af. Jeg synes, det er et mærkeligt retssystem, vi har, at en, som har gjort så forfærdelig en forbrydelse, kan få lov til at gå indtil flere gange om ugen ud i det fri. Vi er bange for, hvad det er, hun har gjort. Kan det gentage sig? Ifølge psykiatrien i Nordjylland beror det altid på en lægefaglig vurdering af patienten, om det er forsvarligt at give udgang. Det kan ske efter et år, men i princippet også tidligere. Helt generelt så er det jo sådan, at afhængig af, hvad det er for en situation, og hvad det er for et sygt menneske, du har med at gøre, så laver du en konkret vurdering af, hvornår er det forsvarligt at give udgang. Og det skal vise sig, at familiens frygt for at møde Mortens ekskæreste er velbegrundet. På Belles 10-års fødselsdag er Mortens faster på kirkegården med en buket, da en taxa pludselig ankommer. Og der stiger den person ud, som har gjort, at vi ikke har Belle mere. Sammen med 2 ansatte ud fra psykiatrien. Og jeg skal gå forbi hende. Det var meget, meget svært. De efterladte til den 9-årige pige har bedt om at få besked, hver gang hendes mor er på uledsaget udgang.
Men det afviser psykiatrisk sygehus. Det er fordi reglerne er sådan, at der er reglerne jo så sådan, at der er vi jo omgivet af den almindelige tavshedspligt, at det forpligtelsen går på, det er at give beskeden om første gangs udgangen med den uledsagede udgang. Så det er hensynet til patientens rettighed? Ja. Hun har jo nogle rettigheder. Har du ikke respekt for det? Jo, jeg har nok respekt for, at hun har rettigheden. Det har vi også. Vi står som ofre, som nærmeste pårørende til en forfærdelig gerning. Vi føler ikke, vi bliver hørt. Morten Larsen har også forsøgt at få et polititilhold, så hans ekskæreste ikke må opsøge ham og hans søn, så han ikke behøver at frygte en konfrontation. Men det er heller ikke lykkedes. Nu kan hun jo kontakte mig alt det, hun vil. Hun kan opsøge mig, hun kan gøre alt, og der er ingen konsekvenser. Mortens faster var tidligere glad for at komme på kirkegården og besøge Bell, men mødet med hendes mor har fået konsekvenser. Jeg har faktisk ikke været heroppe alene siden. Jeg skal altid have en med heroppe af frygt for at møde hende igen. Bells efterladte må nu leve i konstant frygt for at møde hendes mor på grund af hendes rettigheder som patient. De passer ikke på Morten, retssystemet. De passer på hende, der har gjort det. Det er ikke rimeligt, at han skal gå rundt og være utryg. Preben Bang Henriksen, vi hører her, at loven beskytter lovbryderne og ikke ofrene. Kan du godt forstå, at de pårørende har det sådan? Ja, det her det virker helt forkert, vil jeg sige. Der er mange aspekter i det her, der virker forkert. Jeg vil sige, jeg forstår udmærket, at vi har den lovgivning, vi har i Danmark, hvor psykisk syge personer og udviklingshemmede og lignende, at de ikke skal i fængsel. Sådan skal det også være, og i det her tilfælde får man det, der hedder en foranstaltning. Man skal altså indlægges på et psykiatrisk sygehus. Og så vidt så godt, men jeg forstår slet ikke, at man ikke gør indskrænkninger i der, hvor den pågældende, hvis vedkommende skal på udgang, altså så må komme. Det er der i hvert fald hjemmel til, så det kan jeg ikke forstå. Ja, der er jo godt nok tale om en psykisk syg person, som har slået et barn ihjel, men der er vel en straf under alle omstændigheder. I det her tilfælde, der er drabskvinden alene ude på gaderne efter ret kort tid. Ja, det kan undre mig, men det må altså bero på en vurdering fra overlæge og statsadvokat osv. Men jeg vil sige, uanset hvordan den vurdering falder ud, og uanset om vedkommende skal ud på udgang, jamen, så er der jo mulighed for at gøre indskrænkninger i udgangen, altså at man kun må komme bestemte steder, bestemte tidspunkter osv., og at man ikke må opsøge nogle konkrete personer, steder, familier osv. Og det vil jeg sige, det forstår jeg ikke, at jeg ikke er bragt i. Men det hører vi jo faktisk her i indslaget, at man har forsøgt på. Man har foreslået, at man får besked, når kvinden er på udgang, eller et polititilhold, og det har man fået nej til. Ja. Og der må jeg sige igen, det forhold, at man ikke får besked, det er jo dybt utilfredsstillende. Jeg kan forstå fra medarbejderen fra psykiatrien, at man kan give den besked én gang, men man kan ikke give den flere gange. Der må jeg bare sige, at hvis det er tilfældet, så er der altså noget, som skal laves om i loven. Og det går jeg selvfølgelig hjem og tjekker, og jeg har også allerede været i forbindelse med Justitsministeriet, og de er i gang med at kigge på de her regler. Ja, for man kan jo sige, at det er jo ikke første gang, vi har fortalt de her historier. Det er rigtig mange gange. Ja. Hvad er det, der går galt, når I ikke laver en lovgivning, som forhindrer det her? Jamen altså, jeg må sige, det tilfælde, jeg hører her, hvis jeg lægger til grund, at alle de her dispositioner, der er foretaget fra myndighedernes side, de er korrekte, jamen så har vi jo haft alt for meget hensyn til den skyldige, om så må sige, til i det her tilfælde kvinden, og ikke til offeret og offerets familie. Og der må jeg sige, at vi kan sagtens lave indskrænkninger uden at overtræde menneskerettigheder eller torturkommissioner og lignende. Og du siger, at I er i gang. Hvornår vil man kunne se noget helt konkret på det her? Efter min opfattelse, inden for et par måneder, fordi faktisk før den her sag kom op, og før jeg spurgte, der fik jeg besked på, at man var faktisk i gang. Så jeg tror, inden for et par måneder bør der være en opstramning på vej, for det familien er udsat for her, det skal de ikke være tjent med. Det vil vi helt sikkert holde øje med. Det kan jeg næsten love her. Preben Bang Henriksen, du skal have tusind tak, fordi du kom og var med.